Det her kalder jeg luksus. Iskold Red Bull joint. Masser af sol. Smider toppen lige om lidt. Ja tak. Jeg er ikke så god til at huske det der med at lave nogle vlogs, men ja. Nu er vi igen på vej til hen. Marbella. Bare lige en hurtig tur. Det er tirsdag. Vi er hjemme igen på fredag. Det skal nok blive sjovt. Så er vi sgu i Malaga, på vej til Marbella. Som en af mine veninder sagde, hun havde hjertebanken på mine vegne. Jeg er helt hurtigt, så jeg kan godt lide spontanitet og udadvendthed. Yay, lige nu her. Og så har jeg autisme, hvilket gør, at jeg sagde, at det ikke er tilrettelagt, planlagt og relativt benigvendigt. Altså, skal vi ud og spise dig? Det hedder ikke spontant. Det hedder, at man spørger mig minimum en time inden, ellers så kommer jeg ikke med ud og spise. Det er meget hyggeligt. Vi kan helt lige finde, hvor vi skal hen.
siger, det her skal jeg ikke. Jo, det var en høj lille hund. Ej, hvor jeg ligner lort, du er evigt. Klokken er også 7.57. Fredag morgen nede i Marbella. Jeg vil bad. Hænder mig op på. Vågen.